Vi, selskabet kendt som Danske Statsbaner eller DSB i kort form, oplyser til individer, der fuldt kan læse og forstå denne besked i dette slogan, at individer umiddelbart har en mulighed for at køre med selskabet Danske Statsbaner, hvilket også. Så længe individer, der kan læse og forstå vores slogan, respekterer og tager højde for vores afgangs- og ankomsttider til hvert individuelt drift. Klar 2. Rejsetiden på de forskellige individuelle strækninger. Billetkrav til individets togrejse eller eventuelt individets togbusrejse. Prisen på billetten individ bliver stillet til krav at bruge for at undgå vores, selskabet Danske Statsbaners kontrolafgift på 750 danske kroner, eventuelle forsinkelser på ankomsttiden eller afgangstiden for individets relevante tog eller togbus, eventuelle forsinkelser under rejsen i toget eller togbussen individet er passager i, eventuelle trykaflysninger før individets rejse kan begynde grundet indtil flere adskillige unikke eller typiske årsager, eventuelle trykaflysninger under togrejsen med toget, individet er passager grundet indtil flere unikke eller typiske årsager, eventuelle kritiske fejl for vores samarbejdspartner Banedanmarks side såsom skinnefejl på strækningen individets tog benytter, sporskiftende fejl på strækningen individets tog benytter, signalfejl på strækningen individets tog benytter, afsporing af tog på strækningen individets tog benytter, afsporing af toget individet er passager i, eventuelle kritiske fejl for vores, selskabet Danske Statsbaners side herunder eventuel brand i toget du passager i, eventuelle tekniske fysiske togproblemer individet benytter, eventuel mangel på personale i toget individet benytter, eventuel mangel på lokomotiver, eventuel mangel på togvogne, tekniske problemer med sensorer der påvirker førerløs at stå, brand i tog der blokerer for togdrift på strækningen individets tog benytter, tekniske softwaremæssige togproblemer i tog, der blokerer for togdrift på strækningen individets tog benytter, tekniske fysiske togproblemer der blokerer for togdrift på strækningen individets tog benytter, samt andre generelle årsager der blokerer for togdrift skabt af Danske Statsbaner, kritiske problemer skabt af andre individer herunder eventuelle selvmordsforsøg mod toget, eventuelle generelle person-påkørsler, eventuelle hærværk på skinnerne individets tog benytter, eventuelle hærværk der blokerer for skinnerne individets tog benytter, bombetrusler der dømmes påvirkende for individets togrejse eller togbusrejse, samt andre problemer vi, selskabet Danske Statsbaner vælger ikke at oplyse til jer, individer der hverken fuldt eller gradvist kan læse og forstå det danske sprog. Alle tilfælde kan have afgørende relevans for, om individer der eventuelt vælger at køre med os, selskabet Danske Statsbaner grundlæggende har en mulighed for at køre med os.